Hej med jer. Så er det blevet søndag. Det er blevet ugeopdateringstid. Velkommen til. Og det, der er sket, blandt andet er sket i ugen, det er, at der er kommet nogle flere på lager af dem her. Min favorit, og også rigtig mange af jeres monofil skydeligen favorit, 50-pussens udgaven fra Scientific Anglers, ligger der masser af på lager igen. 150 kroner koster det for sådan 40 meter. Så får du en monofil skydeligen, jeg synes er absolut behagelig at kaste og fiske med. 1.500 kroner for 40 meter, så er der ingen øjer på dem. Men der kan man gøre det, hvis man ikke vil bruge skydeliner med øjer. Så kan man bruge en af de her nutcovers, man lige trækker op over knuden, man laver mellem samlingen på skydehovedet og den monofil skydeline. Nutcover på, så kører det ganske ok. Vil man hellere have lavet lykke på den her, så man kan gå og skifte skydehovedet osv., så får I lige link til en film, jeg tidligere har lavet med, hvordan man laver de her lykker. Det ligger lige her nedenunder. Og vil man gerne have lykker og ikke selv kan eller vil eller har tiden eller hvad søren end, så skriv til mig, så laver jeg gerne lykkeren for dig, så koster det selvfølgelig lidt mere end 1.500 kroner for 40 meter. Men vil du gerne have lykker på, så skriv til mig. Ellers link til billige skydeliner, 1.500 kroner for 40 meter, får du lige her nedenunder. Det var den ene del, der er sket. Så er der sket det, der er kommet en del vand, og det har altså gjort, at havørredfiskeriet det begynder at blive ret godt. Det er stadigvæk chancebetonet, og det er ikke sikkert, at man løber i fisk, men chancerne er altså ved at være relativt gode, og det er dejligt. Så mere vand lyder det til, der kommer, og jeg er ret sikker på, at der kommer flere fisk på land i løbet af næste uge. Det er jeg, altså med de her forhold, så gør der. Så skal der ske noget i jorden rundt omkring. Ikke kun herude, der er sådan rimelig ikke mange fangster, men der bliver fanget fisk hver dag. Og det tror jeg også, der gør andre steder, så hæng lidt i, tag nogle små ture, men masser af ture, så er jeg ret sikker på, at det kommer lige pludselig. Jeg glæder mig allerede til den næste uges tid. Så har jeg gjort det, at jeg har fundet lidt af mine vaders frem her, og det har jeg faktisk, fordi der er nogle stykker af jer, der sådan, jeg har tidligere spurgt på, om der var noget, I gerne ville se, noget, I gerne ville have jer fortalt lidt om, hvordan man kan gøre fluebindingsmæssigt, fluefiskemæssigt. Og der er faktisk en del af jer, der har skrevet, eller en del, men der er nogen, der har skrevet til mig, det her med at lappe vaders, hvordan pokker kan man gøre det på en fornuftig måde. Og jeg har lappet efterhånden en hel del vaders, så der findes rigtig mange produkter og måder at gøre det på osv. Men jeg vil lige i den her film lynhurtigt løbe igennem med jer, hvordan jeg vælger at lappe nogle af mine vaders, så jeg kan forlænge levetiden på dem. Det er klart, på et eller andet tidspunkt er det bare slidt op, og så må man kassere vaderserne og så købe et par nye. Men er det bare et par små huller, der er kommet, og vaderserne ellers fungerer rigtig, rigtig fint, så kan man lige så godt lappe på dem, og så have et par, der fungerer lidt længere tid. Så det er det, vi lige vil gøre i den her video, det er at snakke lidt om, hvordan man kan vælge at lappe sin vaders, og hvordan man kan gøre det på en rimelig, fornuftig, let måde. Det første, man skal gøre, det er selvfølgelig at finde ud af, hvor pokker er hullet i dem hen. Og snakker vi neoprenvaders, så kan det være rigtig, rigtig svært at finde det her hul på en fornuftig måde. Man kan selvfølgelig indkredse området ved at sige, det omkring det her knæ, eller det der, eller det der, eller det der. Vaderserne er blevet utæt. Og så kan man, hvis det er på de nederste dele af vadersen, det vil sige fra skinnebenet og nedad, så kan man godt fylde vand i det ben, man ligesom synes, der er utæt, og se, hvor utætheden kommer. Markere det med et lille stykke tape, eller en, en hvid slettelak. Giv neoprenen en dråbe af det, og så kan man se derpå, hvor det ligesom er. Det samme gør sig gældende nede i sokkerne her, på de åndbare vaders, hvor det er neopren. Jamen, der kan man godt fylde vand i, og så se, hvor det kommer ud, lige markere med sådan en slettelak, eller et stykke, gaffetape, lige sætte et lille stykke på, der var utætheden, og så lade det tørre, så kan man begynde at lappe på det. Hvis det er helt op i skridtet på et par neoprenvader, så lad være med at fylde vand i det. Vandpres, det bliver simpelthen alt for stort. Og det, der ofte er med neoprenvader, hvis det er sådan op er, og det er omkring syningerne, eller i syningerne, de er ved at være utætte, så er der, det er hulen svært at lappe på dem i hvert fald. Så der er det nok ved at være tid til et par nye. Er det i fødderne, har man har fået trådt på et eller andet, når man skifter sko, trækker af vadersen, trækker i vadersen, så kan man altså sagtens lappe på det. Så der i neoprenen, der kan man finde hullet. I hvert fald når det bare er en sok, eller et ben på det nederste, vil lige at fylde vand i, og så se, hvor der
kommer vand ud. Det er den ene måde på det. Så er der åndbare vaders, hvis de er lavet i Gore-Tex. Det er den her ikke. Men åndbare vaders, hvis de er lavet i Gore-Tex, så vender man vrangen ud på sin vader, som det er gjort her. Så tager man sådan en forstøverflask og hælder sprit i. Og så gør man simpelthen det. Man gør sådan der, sprøjter på vaderne i det område, man mener utætheden er. Og der, hvor utætheden den er, der vil komme en sort prik. Helt tydeligt at se, der er en mørk prik. Og det, man så gør, det er, at man tager en sprittus, lige, eller en kuglepen, og så lige markerer der, hvor den sorte prik er. For når spritten er fordampet, så forsvinder den mørke prik igen. Og så har man kuglepensmærket eller sprittusmærket tilbage. Og så kan man begynde at lappe på det efterfølgende. Når man er i gang, så kan man lige så godt lige gå hele vaderne igennem, når man har sprit frem, og man skal til at lappe lidt på det. Hvis det ikke er Gore-Tex, så fungerer, synes jeg, den her metode i hvert fald ikke. Det synes jeg ikke, jeg kan få ordentligt til at virke og få markeret på, hvor det er. Men der kan man vælge at gøre noget andet, som med sin åndbare vaders. Og hvis man også har sådan nogle af de her lidt gamle dages gummivaders, så kan man gøre det, at man tager en god lommelygt. Her er min pandelampe, jeg bruger ude ved åen om natten. Der er godt med lys i den. Så tager man den, så går man ind i et mørkt rum, så tager man en pandelampe i den ene hånd, og man tager en sprittus med, og så slukker man lyset. Og det man så gør, det er, at man tænder sin pandelampe, så sætter man den ind i vaderne, og så kører man stille og roligt. Ikke helt op imod stoffet, det behøves man ikke, men sådan lidt fra stoffet på den her måde, frem og tilbage. Og der hvor der så er en utæthed, der kan man altså tydeligt se det. Så det vi vil gøre, det er, at vi jo lige flytter jer ind i et mørkt rum, og så vil jeg kort vise jer, hvordan man lyser på vaderne, hvor tydeligt det egentlig er at se, hvor hullet er, og så markerer man bare lige med en sprittus eller en kuglepen, og så går selvfølgelig vaderne igennem, når man har det hele stillet an, og så giver man sig efterfølgende til at lappe på det. Så har jeg fået slukket lyset, jeg har fået pandelampen ind i vaderne, og så er vi klar til at gå i gang med at lede efter de her huller i vaderne, og der kan I se, der. Der er markant lysere, en lille fin prik, og det er altså der er et hul i hvert fald. Så den får lige en cirkel med sprittusen, og så ved jeg, hvor den er, når jeg får lyset. Jeg kigger lige samme område, om der er mere. Der var en syning der, kan jeg se. Der vil være sådan markeringer omkring, hvor syningerne er. Der er prikket hul igennem. Men det der, det er uden for syning. Så der er et hul, den får lige en markering, og så skal jeg have det lappet, når jeg lige har fået tjekket resten af vaderne nu. Der var også et. Den får også lige en cirkel med sprittusen. Så når jeg lige har fået tjekket vaderne igennem, så er der en del sprittuscirkler, som jeg kan begynde at lappe på. Så det er det, vi vil nu her. Nu vil vi have tændt noget lys igen, og så er i gang med at give det noget lim. Så er vi klar til at skal have lappet vores vader. Og I kan se her, der var lige de der par huller, jeg lige sådan umiddelbart fandt. Man kunne løbe hele sin vaders igennem, når man var i gang, og se om ikke der var flere garanteret, der er. Det her, det er min nåvaders, så der er garanteret mange huller i dem efterhånden, så dem kan man sagtens finde flere af. Men nu tager vi lige de her par stykker, så I kan se, hvordan man kan vælge at gøre det. Der fås lidt forskellige typer lim. I kan se den her. Jeg har gerne, når jeg har taget hul af min lim, så har jeg den liggende i sådan nogle poser, der er helt tætte, så der ikke kommer luft dertil. Det man også kan gøre, det er at smide dem på køl, eller smide dem i fryseren, de her tuber med lim, der når man har taget hul af dem, så holder de sig noget længere tid, så skal man bare lige have dem taget op i lidt god tid, eventuelt smide dem i et vandbad, inden man skal bruge det, lige at have det tøjet lidt op. Men jeg putter dem i sådan en pose her med luk, og så lægger det ind. Det fungerer okay for mig, synes jeg. Limtyper fås der et hav af forskellige. Der er det, der hedder Aquasure, der er det, der hedder Stormsure, der er det her Rubberfix, der er forskellige typer lim. Og det her Rubberfix, Aquasure, Stormsure, det er noget lim, det er nærmest sådan noget gummilim, og det tager faktisk et godt stykke tid om at tørre, så der skal man ikke lige bruge vaderne, i hvert fald inden for det næste halvdøgn eller hele døgn, når man giver sig til at lappe på dem. Så fås der sådan nogle forskellige udgaver af sådan noget vaderslim eller gummilim, kald det hvad man vil. Der hærder ved hjælp af UV-lys, ligesom vi kender det fra vores fluebindingslim.
Det her, hvis man står i Norge ved kysten et eller andet og skal have lavet en hurtig nødreparation, man har fået prikket et hul i sin vaders, og det skal bare lappes her og nu, så er det her ganske okay. Så giver man det, og så lyser på, og så kan man til nød komme i gang igen. Så er det tæt, og det virker okay. Jeg synes ikke, at langtidsholdbarheden på det er så god, som det er på det her lim. Så sådan en nødløsning, så kan det gå. Så kan man, når man kommer hjem, så kan man faktisk godt kratte det her af igen, og så give det den mere langtidsholdbare løsning. Det er den, vi tager nu. Det man gør, når vi har fundet ud af, hvor hullerne er, er lige sørge for, at vaderserne er lidt rene og så videre. Her på indersiden er der ikke noget, der er beskidt derpå. Er det ydersiden, man vil reparere på, så kan man selvfølgelig vælge at gøre det, men så sørg lige for at få gjort vaderserne ren, der hvor man putter lim på, så holder det altså væsentligt bedre. Det her, det var nogle små huller, der var i her i det her område, så der sætter jeg ikke noget på indersiden. Er det nu nogle store huller, man har fået prikket et eller andet igennem, gået i noget, man virkelig kan se, der er lidt større hul, så gør jeg det, at jeg lige tager en gang tape og sætter på bagsiden af der, hvor jeg putter lim på, så jeg ikke får trykket limen igennem og limet stoffet sammen på den her, sådan man får trykket limen med igennem hullet og ud på den anden side. Men det her er nogle mindre huller, så der lægger jeg ikke tape på indersiden. Så tager jeg simpelthen, man kan tage lige en lille smule lim og lægge ud på et stykke papir eller pap. Det er mange gange lidt nemmere at styre mængden med det. Man kan også tage tuben og sidde og køre med sådan der, men det er mange gange, så er det lidt nemmere at styre mængden ved lige at lægge det på sådan et stykke pap, og så kan man tage en tandstik lige at tage spidsen af, man kan tage et stykke pap, man kan tage hvad man lige har ved hånden, man kan også tage fingeren, men der er et eller andet her i, hvor nogen kan godt være lidt allergisk over for, det står også på sedlen, der følger med, at det indeholder et eller andet, der er nogen, der kan være lidt allergisk over for. Så lad være med at stoppe fingeren alt for meget deri. Så tager jeg simpelthen sådan en klat her, og så simpelthen masserer godt ind i området. Og det gør altså, at man får fordelt det her gummilim godt ned i, og får dækket utætheden der. Og det man så også får gjort, det er, at man får det masseret sådan lidt med ned i stoffet, sådan at man lige får holdbarheden op på det ved at få det trykket godt ned i stedet for at det bare ligger som sådan henover. Så simpelthen sidder lige og masserer det godt ned i. Og det samme gør sig egentlig gældende, hvis det er i neopren, så er den her arbejdsgang endnu mere vigtigt. Lige at få det masseret godt med ned i neoprenen, sådan det trækker med ned i og tæt, når hullet der ned i. Sådan der. Så det er helt tæt, det tør jeg godt love, i hvert fald når det her er hærdet op. Så gør jeg det samme med den anden del her. Og så simpelthen bare kører på, stille og roligt, sidder og masserer det ind i materialet her, sådan at man er sikker på, at det bliver fordelt godt omkring, og det er selvfølgelig lige der, hvor hullet er, det vigtigste det er, men der kommer lidt ud på ydersiden af det, det kan man faktisk ikke undgå. Sidder og masserer det lidt ind, sådan der, og så skal det bare have lov at tørre i rigtig mange timer, så de her to huller i hvert fald tætte. Og så har man et par vader, som man kan bruge igen, så man får lappet utæthederne, og man er klar til at køre videre på dem, og så kan man bruge dem til de helt aldeles lidt op, til syningerne er fuldstændig gået, lynlåsen er i stykker, eller neoprenfoden er fuldstændig ødelagt. Men på den her måde kan man i hvert fald klart forlænge levetiden på ens vaders, og det er jo absolut godt, både for miljøet og for pengepungen og for alt muligt andet. Så sådan der vælger jeg at gøre det med at få lappet mine vaders. Det var sådan lidt om, hvordan man kan vælge at forlænge levetiden på sine vaders. Limen, jeg bruger der til, både den her UV-udgave og den almindelige lim, gummilim, har jeg inde på webshoppen. Det får I lige et link til her, så kan I gå ind og putte noget i kurven, hvis I vil i gang med at reparere jeres vaders. Pandelampen har det, den samme, som jeg bruger til natfiskeriet. Den har jeg også på webshoppen, den får I også lige link til. Den kan i hvert fald lyse kraftigt nok til, at man kan finde hullerne, og så er den ganske genial til natfiskeriet også. Så det her er win-win. Monofil skydeliner, not covers, som jeg snakkede om, har jeg også på webshoppen. Det får I også lige link til hernede, og så kan I gå ind og fylde lidt
i kurven, hvis I har behov for det. Og ugens tilbud til jer, det bliver på sådan noget her. Det bliver på en gang monofil forfang, egentlig beregnet til saltvand, så lige oplagt til vores kystfiskeri, men vælger du at bruge dem til alt muligt andet, kan de helt sikkert også det uden problemer. Det der er, det er, at der er to styk i sådan en pakke her. De er 15 fod og ender i 0,31 spids. Og 15 fod er for mange lige til den lange side. Men der kan man bare gøre det og gå ind og klippe lidt væk af fra bagenden af, så man fjerner en halv meter eller en hel meter, hvad end man vil. Og så ender den i den her 0,31 spids. Det kan man selvfølgelig bruge det, som det er. Man kan også vælge at forlænge den med den tippet, man ligesom vælger at bruge, om det er 26 eller 28 på kysten. Uanset hvad, så får man to styk forfang i sådan en pakke her for 40 kroner. Det er altså en 20 per taperet monofil forfang fra Scientific Anglers. Helt vildt billigt. Link til det tilbud får I selvfølgelig hernede under os. Der er også en lille smule af dem her, der passer til laksefiskeriet. Også til tilbudspris. Noget for dig, ind og putte i kurven. De andre dele, hvis I vil lade være os, ind og putte i kurven. Og selvfølgelig mangler I kroge, fluebindingsmaterialer, forfangsmaterialer osv., så er I selvfølgelig også velkommen til at købe det hos mig, så I er klar til for alvor at komme ud til vandet, ind til fluestikket og få nogle rigtig, rigtig gode timer. Mange tak, fordi I kiggede med. Nyd det ude i sommerlandet og fang nogle rigtig, rigtig flotte fisk. Tak for, at du kiggede med. Ha' det dejligt. Vi ses. Hej.